Jeg vil gerne anbefale folk at købe en motorcykel. Det er det fedeste. Det er biker jeans, ja. Det er det fedeste. Ja. Og ikke for at lyde corny, men jeg vil gerne anbefale folk at lukke deres computer i og slukke deres fjernsyn og komme ud og nyde virkeligheden. Ja. Mm. Jeg vil gerne anbefale folk at tage ind og så se en rigtig, rigtig fed koncert. Mm. Og drikke sig hammerne fuld. Drikke sig rigtig stiv og se koncert. Ja, det er faktisk bare flere koncerter. Mm. Det, hvis folk kan finde ud af at spille dem, så bliver man aldrig skuffet. Men det er ikke altid, men tit nogle gange. Det er i hvert fald fedt.